Hi og velkommen til Makeup Monday. Makeup Mondays. Jeg er lige i gang med mit hår. Jeg har lige brugt det her krøllejern. Jeg kan vågne op. Jeg har jo krøllet mig selv. Vågne op. Vaskede det i går. Alle slatten i dag. Sådan du ved, slatten som det her bag i. Har ikke tænkt mig at krølle hele håret. Lige givet den hurtige tur med dem her. Det er nærmest bare på og af. Og så hænger det her. Det her er nogle produkter, jeg har prøvet af et stykke tid, fordi jeg er altid hooked på at prøve noget, der ikke er fyldt med parabener, men jeg synes egentlig, det virker. Nu har jeg prøvet det her over et halvt år. Jeg har det inden for Beauty Avenue hos Stella. Noget nyt, ikke et nyt mærke, men et nyt mærke i Danmark, Intelligent Nutritions, som er fuldstændig uden parabener, fuldstændig uden silikone, fuldstændig uden sulfater. Og det er dejligt. Det er godt. Hvis det så også dur, så er det jo rigtig godt. Den her spray kan jeg ikke vise dig, hvordan jeg bruger, men jeg kan forklare dig det. Jeg får farve mit hår. Og de kan jo sagtens skrive på den her, at det bevarer farven. Nu har jeg prøvet i 2 måneder ikke at bruge den, og så har jeg prøvet i 2 måneder at bruge den. Og yes, det gør faktisk, at farven holder bedre. Så det kan jeg godt skrive under på, at den dur. Så synes jeg også, at den er med til lige at booste håret. Det vil sige, at det bliver en lille smule sprødere. Fordi når man har krøller, så har man tit tendens til, at håret bliver blødt eller kruset. Så der er den rigtig god. Så den brugte jeg. Jeg har vasket hår, inden jeg går i gang med at style. Og nu hænger krøllerne her, så bruger jeg den her, som hedder en Curly Hair Serum. Og den var jeg ret spændt på, da jeg købte den første gang, fordi I kan se, den ser næsten lidt for klistret ud. Alle jer med krøller, I ved, hvad jeg mener. Vi er bange for ting, der klistrer, fordi kan det så noget. Nu hænger krøllerne der, og det jeg egentlig bare vil vise dig, der er en rigtig god måde at kombinere flat hår med krøller på, det er, at du laver dem sådan ind imellem det der lidt flade hår. Og så krammer du sådan en serum som den her, som selvfølgelig også er fuldstændig fri for parabener og petroleum og silikone og talater og alt, hvad der nu er farligt. Men kan du se, at krøllerne bliver der, men det bliver ligesom en del af det andet hår, så jeg ikke ser, som om jeg lige har stået og krøllet mig selv. Hvis der så hænger sådan en som den her, kan du lige dele den i to, og har du stadigvæk det her fedt stof på hænderne, deler du den lige i to, krammer det op, og så har du altså lige boostet dit røvkedelige hår. Så det var Makeup Monday, som nok kunne have heddet Makeup Hair. Men Intelligent Nutritions, du kan få det inde hos Stella, inde på hendes Beauty Avenue, også på hendes hjemmeside. Men helt uden skidt, Makeup Monday, husk at gøre dig lækker.